nogle søspejdere og en sejlklub. Vi ikke lige vink til dem derhjemme. Fælles for jer alle sammen er jo, at I elsker vand. Men lad os starte over ved jer derovre. Clara og Andreas, I kommer fra en sejlklub, som vi naturligvis har været ude og besøge på en ganske almindelig træningsdag. Og det så sådan her ud. Det sjoveste ved at gå til sejlads, det er i hvert fald ikke, når det her vejr er her. Hej, jeg hedder Clara, og jeg er 10 år. Og jeg hedder Andreas, og jeg er 12 år. Og vi går til sejlads. Holder jeg lige lidt stille, for jeg ikke får sejlet her i facet. Jeg startede fra sådan cirka 3 år siden, da jeg var 10. Jeg var ude hele sidste sæson, og så er det tredje gang, jeg er ude at sejle nu. Yes! Giv mig lad mad! Vinder! Giv mig lad mad! Vinder! Og sejler! Altså, nogle gange så leger vi lege, og andre gange Så sejler vi bare sådan for at øve os. Vi vinder i hvert fald Ramachancen i aften, for vi er meget sejere end søspejdere. Og fordi vi har publikum med os. Ja, det var altså et lille besøg hos Clara og Andreas i sejklubben. Nu skal I lige fortælle mig en gang, hvorfor er